min... Jeg skal lige gnide mine øjne. Ja. Jeg skal lige gnide mine øjne. Sådan. Fuck, min lys er også gået ud. Fuck. Men. Jeg har sovet hele natten. Ja, det er så typisk, men jeg har været oppe og drikke hele natten. Det var meget flot her til 16. december. Det var da meget fint. Hvad fanden er det? Fuck. Nej.